Sådan. Vi skal ind på Facebook. Her kom Pippi Langstrøm, tjulle hop, der så. Så faldt hun ned af en hest og døde. Okay. Ja. Det gjorde hun sgu nok. Men vi er inde på Facebook for at lede efter statuser. Vigtig viden, ligegyldig info. Nemlig. Og det er Alexander ved nu. Jeg skal lige ind på den først. Ja, jeg kan faktisk bare ikke finde nogen statuser. Bare sådan her kedelige venner her. Men vi skal sgu nok ikke lide. Okay, så går vi vejen på et eller andet felt. Vi tager Christoffer. Uploadet. Jeg har uploadet en ny video. Ja. Altså Lasse, han har mange ligegyldige. Hey, ja, sgu da. Lasse Sikkert bare. Lille Lasse Høj. Og så skal I så gå ind på vores hjemmeside, hjemmeside, ind på vores Facebook-side. Og så, nu hvor vi læser noget op. Det er Jimmy Rowling. Det er Hayden. Ja. Så når vi har læst noget op, og I ser sjovt nok videoen inde på Facebook, vores Facebook-side. Så hvis I synes, det er ligegyldig info, eller vigtig viden, eller sjovt nok info, rigtig vigtig info, så skal I like eller kommentar efter sådan. Like for ligegyldig, kommenter for vigtig. Ja, kommenter for vigtig og like for ligegyldig. Okay, boblevand. Jenny, er ligegyldig eller det er sgu nok ligegyldigt. Ja, det skal I så også gå ind og like. Ja. Ja. Nu har jeg så kun lige gået ind over nathår. Så er min M.O.B trøje kommet hjem. Er det så vigtigt, eller er det... Ja, det er jo det, du skal svare på, din fan. Ja. At svare. Ligegyldigt. Det er faktisk ikke engang vigtig viden. Nej, og det var så det. Nu gider jeg faktisk ikke lede efter flere statuser. Ja, det var så det. Så det... Så for spørgsmål 1, så gå ind og like. Eller kommentar. Og så er det ikke svært at slukke en video, vel? Det er det. Ja. Ja, jeg gider ikke vente på, at den skal uploade igen. Okay. Så det gør I så bare lige, som vi har forklaret i en halv time. Ja, så stop det.